Vent lidt. Vent, ikke stress mig. Det var da noget forfærdeligt noget. Ja, hvor er godheden? Vi ved, den er i jer. Men hvad hvis de ikke ved, den findes? Så må vi fortælle dem det. Okay. Homo skader jo ikke dig, men alle dem omkring dig. I stedet vis ydmyghed og beskedenhed. Også kaldet humilitas. Og påmind dig selv om, at du ikke er verdens centrum. Respekter og forstå andres meninger. Og kend din plads i forhold til Gud Universet. og livets storhed. Og Karoline og Thea, i stedet for at være så grådige. Så vær barmhjertige Vis omsorg og kærlighed. for de svage samfundet. Det er nævnt hele 12 gange i Det Nye Testamente. Og de fører ofte til mirakler. Halleluja, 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 halleluja. Vi stopper dig nu.